Hej. Jeg, der har fulgt mig her på Bobos Bøger i et stykke tid, kan jeg nok huske, at for et par måneder siden, så lavede jeg den tag, der hed Mid-Year Book Freakout Tag, tror jeg det var. Og der blev stillet et spørgsmål om, hvilken udgivelse, der allerede var udgivet på det tidspunkt, som man stadig manglede at læse. Og her er, hvad jeg svarede. Og ja, det er der. Her i juni måned, der kom den nye Ane Riel, som hedder Urværk, og som, nu har jeg jo ikke læst den, men den handler om en ældre kvinde, der bor sådan for enden af sådan en blind vej, tror jeg nok, og som går rundt, tusser rundt i sit hus og tænker lidt tilbage på det liv, hun har haft. Det er sådan det, jeg ved. Og så kender jeg jo Ane Riel, som er... hun skriver gerne nogle ting, der er sådan lidt specielle og lidt måske groteske og grænseoverskridende. Og det er jo sådan en ting, jeg rigtig, synes er rigtig spændende. Så jeg glæder mig rigtig meget til at se hendes take på alderdom. Fordi jeg har læst andre af Ane Riels værker. Jeg har læst Slagteren fra Liseleje. Den havde bestemt sine momenter. Men den blev faktisk en lille smule forsyret til mig en gang imellem. Men den første, jeg læste... Og den, som i høj grad faktisk stadig sidder i mig her flere år senere, det var Harpiks om den her lille pige, der vokser op meget isoleret med sine forældre, hvoraf moren er meget overvægtig og har svært, hun kan faktisk ikke komme ud af sengen, og faren, han er det, man på engelsk kalder hoarder. Altså, han samler på ting, og det er også det, som forsiden lidt fortæller om. Det var altså en meget speciel oplevelse, og som sagt, så har den siddet mig i mig rigtig, rigtig længe. Jeg tror faktisk kun, jeg gav den 3 stjerner dengang. Det undersøger jeg lige, og så sætter jeg det rigtige antal stjerner herop. Jeg kan ikke huske, hvor meget jeg gav den her. Det var muligvis også 3, faktisk. Men når jeg tænker tilbage på den i dag, så var det altså en 4 eller 5 stjernede oplevelse. Så det er helt sikkert en, der skal genlæses på et tidspunkt, fordi den har virkelig siddet i mig, siden jeg læste den. Og derfor vil jeg rigtig, rigtig gerne se eller læse Ane Riels take på alderdom. Og alderdom er lige præcis, hvad Urværk her handler om. Alma har været alene i nogle måneder før. Det havde hun sin mand, Otto, som var urmager. Han var meget begejstret for gamle schweiziske ure, så han var sådan en old school urmager. Og de bor sådan lidt ude i sådan en lille landsby-agtig by for enden af en blind vej med udsigt over marker, som man også kan se her på forsiden. Og der tusser Alma altså så rundt helt alene og har gjort det i flere måneder. Hun er døv, men hun ser perfekt, som hun selv går meget ud af at sige. Og man får bare et virkelig godt indblik i hendes hverdag, i nogle af de ting, som bare er svære. Det kan være sådan noget som at åbne en dåse, eller snøre sine sko, for eksempel. Så derfor så tutter hun mest rundt i tøfler, fordi de er sådan ret lette at få på. Og jeg synes, det er helt vidunderligt, at man får det her lille indblik i nogle af de ting, som bliver svære efterhånden, som kroppen bliver mere gigtplaget og mere stiv. Helt enkelt dagligdags ting. Alma er på ingen måde sådan en sur gammel dame. Hun konstaterer bare, jeg kan ikke åbne en dåse længere. Så det ikke er sådan en klageskrift på nogen måde. Der sker det, at Alma, hun ser en lille dreng på, hun skyder 5 år, sammen med sin lille hund, som han går tur hver dag. Han kommer altså forbi hendes hus, og det er der næsten ikke nogen, der gør. Der går en lille sti ved siden af hendes hus og ind over marken, men der er stort set ikke nogen, der bruger dem. Og Alma, hun føler sig måske mere tryg ved den her lille dreng end så mange andre. Så hun begynder at sidde og vente på, at han kommer, og begynder også at prøve at vinke til ham og skabe kontakt. Og det lykkedes selvfølgelig, at der skabes et ret fint venskab med
mellem Alma og så den her lille dreng, som hun kalder Otto, fordi hun kan jo ikke høre, hvad han siger, og han kan ikke skrive, så hun kalder ham Otto. Der er måske i virkeligheden ikke så meget mere at sige, men så alligevel. Fordi aller første kapitel her bag i, der kan man se konen, hendes Bornholmer-ur, der er forklaret i, hvorfor det er en kone, men det er altså fra Bornholmer-ur-typen en kone. Og i det første kapitel bare, der Alma går i seng i første kapitel. Hun kigger ud af vinduet, og så går hun i seng. Og noget, det allersidste, hun gør, inden hun går i seng, det er, at hun går ind og trækker konen her op. Og bare på den lille tur ind og trække konen op fra sit soveværelse og tilbage igen for at gå i seng, der hører man bare enormt meget. Man får nogle små glimt. Man hører det her med, at hendes mand ikke er hos hende længere, og han ikke har været det i løbet af vinteren. Man får at vide det i forår. Man får også at vide, at der engang har været en lille pige, og at hun er død. Og man bliver så utrolig nysgerrig. I bunden af konen her, inde i urkassen, hvor man kan se lodderne og pendulet, der er der en cigarkasse, som hun kigger på, og ovenpå den ligger der en lille nøgle. Og bare det første kapitel, og det er altså ikke et særligt langt kapitel, den lille gåtur ind og trække konen op og tilbage igen, der formår Anneri bare at gøre en sindssygt nysgerrig. Hvad er der i den der cigarkasse? Hvad er nøglen til? Er manden død, eller hvad er der sket? Er han gået fra hende? Og hvad med den der datter? Hvad er det? Hun kan ikke selv huske datterens navn. Det er sådan en anden ting, Alma, hun husker rigtig, rigtig dårligt, så man får alting sådan lidt at vide i glimt efterhånden, som Alma, hun husker nogle forskellige ting. Og det er simpelthen en genistreg, fordi man prøver næsten selv at være en lille smule senil. Og det er virkelig, virkelig en bog. Hvis man gerne vil høre fra en faktisk ret stor gruppe mennesker, som meget, meget sjældent får lov at fortælle historier, altså de helt gamle mennesker. Det eneste, Alma kan ikke helt huske, hvor gammel hun er, men hun er over 80. hvis man gerne vil høre fra det segment, så vil jeg altså virkelig anbefale den her, for det er et segment, man faktisk ikke hører særlig meget om, og de fleste af os ender jo der. Men jeg tænker det, fordi de ikke selv skriver, så der er ikke så mange, der har prøvet det af det skrivende folk, og måske er det også, fordi man tænker, at det er rigtig kedeligt at være så gammel. Men det er det altså ikke i denne her, selvom der er rigtig mange sådan hverdagsbeskrivelser af at spise knækbrød og at posten kommer og sådan nogle ting. Så er der altså hele den her rigtig fine historie med den lille dreng, som er nutidig og som væves ind i det her hverdagstrummerum, hvor man netop får de her alderdomstegn beskrevet. Og så er der altså også en masse tilbageblik på det liv, hun har haft med sin mand. Man får stille og roligt at vide, hvad der er sket med ham, hvad der er i cigarkassen osv. Selvfølgelig får man svar på alle de spørgsmål, man har til at starte med. Og det er altså en rigtig fin historie. Hvis man er bekendt med Anne Riel, så ved man også godt, at hun har lidt det til fælles med Maren Uthaug, at hun godt kan lide at søge lidt ind i de sådan mærkelige og lidt groteske ting. Hun gør det på en helt anden måde end Maren Uthaug. Det bliver lidt mere fanciful, hvad hedder det, sådan lidt mere fantastisk, men samtidig også sådan lidt mere pænt og nede på jorden, når det er Anne Riel, der skriver. Jeg kan rigtig godt lide det. Der er en god portion humor. Der er noget vemod, og noget, den er lidt sørgelig til tider. Og den handler om kærlighed og om venskab og alt det, som livet kan give, selv når man er ved at være rigtig gammel. For det har den altså fået 4 stjerner. Her til sidst, så vil jeg gerne sige, at jeg anbefaler altså begge de her bøger, både Harpiks
som man kan sige er en bog om en meget problemfyldt barndom, og Urværk, som handler om alderdommen primært. Og som begge to, selvom de er meget forskellige, fordi det synes jeg faktisk, de er, så har de begge to noget til fælles, nemlig at de er lidt skæve i nogle af de ting, der er i dem. De har lidt humor, de har rigtig meget personlighed, og så har de denne her meget gennemgående karakter i Harpix, den lille pige, som jeg ikke kan huske, hvad hedder. Der står pigen her på boksen, og Alma i Urværk. Og man kommer virkelig til at føle for begge de her karakterer og leve sig meget ind i den hverdag, de lever i, som er forskellig fra den, jeg lever i. God underholdning, og hermed anbefalet fra mig, og god læselyst.